Hey, jeg lige nogle ting omkring Ask Me. Fordi dengang jeg lavede dem i starten, altså her i december, der var det meget sådan hurtig idé. Jeg kom hurtigt på idéen, jeg så dem for nogle andre engelske YouTuber, tænkte, fedt, det kunne være awesome at begynde at svare på folks tekniske spørgsmål. Og det blev meget hurtigt til mere end bare tekniske spørgsmål. Det blev meget hurtigt til alle mulige spørgsmål, såsom hvad vil du gøre, hvis en pige slikker en dealer, mens du sover. Og så nogle spørgsmål, og hvad i køleskab gik vi sådan løb. Sådan nogle andre spørgsmål, men der har også været en del tekniske, det har været rart at svare på. Der bare så nu det er, at de her Ask Me's er blevet alt for store efterhånden på en måde. Hvis man skal sige det sådan. Jeg får så mange spørgsmål, og så mange forskellige, at jeg kan ikke holde styr på det ordentligt mere efterhånden. Det begynder at blive meget uoverskueligt på den måde her med, at hver video har sin egen kommentar med spørgsmål nogle gange. Og det mere problem der er, jeg kan godt finde spørgsmålene i videoen. Nogle gange kigger jeg rundt i videoerne for at finde dem. Problemet er bare, at jeg kan ikke altid opfange dem. Og jeg har haft rigtig mange på det seneste, der kommer og brokker sig over, at jeg ikke har taget deres spørgsmål. Og til det vil jeg så lige informere om, at lige nu har jeg en liste af 11 spørgsmål stående på notesblog, og det er mere, jeg skal jo ligesom kunne strukturere lidt, og jeg kan jo ikke bare sådan gøre det hurtigere, end jeg gør, fordi, altså, så er der nogen, der foreslår, at jeg skal lave flere spørgsmål i en video. Problemet med det er, at hvis jeg begynder at lave flere spørgsmål i en video, bliver det meget, meget sværere for en normal bruger at søge videoerne igen. Lige nu er det muligt, at du bare søg op i søgeboksen på min channel. Du søger efter de spørgsmål. For eksempel, er jailbreak ulovligt? Nu ved jeg godt, det er et spørgsmål, jeg ikke har svaret på endnu. Tror jeg da ikke. Og så kan brugeren finde den rigtige video ud fra titlen. Problemet er, hvis du begynder at lave compilations, altså for eksempel, hvis du har en, der hedder Ask Me Episode 1 eller sådan noget, hvor der tager 10 minutter og sådan en masse spørgsmål i, så bliver det svært at søge i. For så kommer der måske kun stikord op i toppen, eller hvis der er rigtig mange, kommer der ikke til at stå noget som helst. Og det bliver meget svært for en bruger at nemt kunne se, hvad der er hvad. Så jeg vil gerne beholde ved, at det er én video ad gangen for hvert spørgsmål. Så kan jeg bruge lige så lang tid, jeg vil på et spørgsmål. I stedet for, at jeg skal begynde at, ligesom at tage hensyn til, at de andre spørgsmål også skal have sin tid, så folk ikke bare skipper over dem og sådan noget. Så det er mere, det er lidt problem der også, for jeg kan ikke lave så mange på én gang. Jeg vil helst ikke spamme sådan 7 videoer på én dag. Jeg vil gerne holde det ved, jeg måske udgiver en Ask Me sådan hver anden dag eller hver dag. Jeg kunne se, sidste uge udgav jeg en hver dag faktisk. Og det fungerede faktisk rimelig godt. Jeg udgav en video med Ask Me, så hvis jeg havde noget andet, udgav jeg det ovenpå. Men en anden ting, jeg så har overvejet lige at gøre her som et eksperiment, det er at sige, at nu er det direkte et krav, at det skal videosvare. Og nej, det bliver ikke permanent. Men det har jeg længe overvejet at gøre, fordi jeg synes, det er lidt nederen, der slet ikke er nogen, der laver videosvar. Der er faktisk nogen, der har lavet videosvar, men de har aldrig sat det som et videosvar til min video, så jeg finder dem ikke. Der er nogen af dem, jeg så har fundet ved at skrive Robin Kaj op i søgefeltet på YouTube, og så fandt jeg faktisk nogen, der havde lavet spørgsmål til mig over video. Problemet er, de har aldrig sendt mig dem, så jeg har aldrig set dem. Så det jeg vil sige nu, alle fremtidige spørgsmål, altså indtil jeg engang laver en video om andet, så skal I lægge videosvar til videoerne, gerne til denne her. Og et videosvar laver I ved at gå ned i kommentarboksen, så er der en lille kameraknap eller sådan noget, der står eller oprette et videosvar. Tryk der, så kan du enten optage eller attach en video, du allerede har uploadet til YouTube. Så kan jeg se videoen, jeg kan downloade den ned, og bagefter så kan jeg svare på spørgsmålet og vise dig før i videoen. Det giver dig så også en del mere reklame, end jeg bare siger dit eget brugernavn, det mere, hvor mange vil gå ind og kigge på din channel bagefter. Hvis de kan se dig, og de lige kan se, hvad du er, ikke, så kan det være, at de er en større chance, fordi de også kigger på din channel, hvis du også vil have lidt reklame ud af det, whatever. Men ja, som sagt, jeg vil gerne have videosvar i den her som nye spørgsmål. Og en ting er, hvis det er et videosvar, du lægger, er din chance for, at jeg svarer på dit spørgsmål så meget større, end hvis du lægger det i tekst. For hvis du lægger det i tekst, drukner det hurtigt. Men hvis du faktisk kommer med det som et videosvar, så viser det først, at du rigtig, rigtig gerne vil svare på det her. Og for det andet, så er det også bare, at det er meget mere synligt.
Og det er lidt sjovere at svare på et spørgsmål, hvor man faktisk kan se personen, der har stillet det. Så ja, som andre ord. Og lige en anden ting. Selvfølgelig skal I ikke regne med, at hvad som helst bliver besvaret, bare fordi det er videosvar. Hvis du fx stiller et eller andet latterligt spørgsmål over videosvar, et eller andet totalt nedgørende eller andet sted, så bliver det selvfølgelig ikke besvaret på. Ligesom alle andre spørgsmål. Jeg tror efterhånden, vi har haft rimelig mange af de der spørgsmål der. Det gider jeg ikke bruge min tid på. Så ja. Håber det var sådan nogenlunde struktureret det her. Jeg havde nemlig sådan planlagt lidt, hvad jeg ville sige. Men ja. Så husk, hvis I vil have besvaret Ask Me spørgsmål her for nylig, så er det videosvar på den her video, eller det fremtidige Ask Me's. See ya.